Nå, lad os så kigge på nondeterminisme. Og her skal vi også se, hvad nondeterminisme betyder for tidskompleksiteten. Hvad sker der, hvis jeg tager en nondeterministisk maskine og laver den deterministisk? Hvor meget værre bliver det så? Lad os lige prøve først at se på, hvad det er for nogle nondeterministiske maskiner, vi er interesseret i. Vi er selvfølgelig kun interesseret i Turing-maskiner, der altid standser. Og lad os nu se, hvordan er det nu, en nondeterministisk maskine, den opfører sig. Jo, en nondeterministisk maskine, den laver en beregning, det at den vælger en gren i et beregningstræ. Et beregningstræ, det er det her træ af mulige konfigurationer. Og ideen er jo, at en nondeterministisk maskine, den accepterer, hvis der bare findes en accepterende konfiguration, som kan nås. Så det må føre til, at den rigtige definition af tidskompleksitet for en nondeterministisk maskine, det må være længden af den længste sti i beregningstræet. Lad os prøve at se, hvordan vi definerer tidskompleksitet først på nondeterministiske maskiner. Med M være en nondeterministisk Turing-maskine, som altid standser. Så gælder det, at tidskompleksiteten M, det er en funktion. F over de naturlige tal, defineret ved at F af N er lige med K, hvis det gælder at enhver beregning for et hvert input. Længde N højst bruger K skridt. Så bemærk her, det ser vi ikke bare for et hvert input af længde N, men vi siger også for en hver mulig beregning, som kan laves. Så det betyder, at ligegyldigt hvilken vej vi vælger i beregningstræet for et givet input, så må vi aldrig bruge mere end f af n, eller t af n, som der står her skridt. Så det er tidskompleksitet for en nondeterministisk Turing-maskine. Og hvad gælder der så om sammenhængen mellem tidskompleksiteten er en oprindelig nondeterministisk Turing-maskine, og så den simulering, som vi ved, vi kan lave. Det resultat kommer her. Så den sætning, vi vil have. Så vores sætning, den siger, at lad M være en nondeterministisk Turing-maskine, med tidskompleksitet. F af n, jamen så kan m simuleres af en deterministisk Turing-maskine med tidskompleksitet. I store O af F'en. Så det bliver eksponentielt meget værre. Hvor at vi ved at gå fra mange bånd til et bånd, kun blev
udsat for en kvadratisk væretidskompleksitet, så her bliver vi her udsat for en eksponentiel væretidskompleksitet. Måske. Og hvorfor er det er sådan? Eller hvorfor kan det risikere at være sådan? Jo, for at forstå det, bevise for sætningen, så handler det igen om analyse af tidskompleksiteten af simuleringen. Og hvis vi husker, hvordan simuleringen af en non-deterministisk Turing-maskine det var, så var det jo sådan, at ja, i stedet for, som non-deterministisk Turing-maskine kunne, så kunne den bare vælge en gren i beregningstræet og forfølge den, så skal vi her genvandre hele beregningstræet, besøge alle konfigurationer. Og det her beregningstræ, det har højde f af n. Og lad os se. Altså, vores simulering skal besøge alle stier. Hjems beregningstræ for et givet input. Jamen, lad os se. Hvor mange stier er der? Der er højst. Ja, der er lige så mange stier, som der er blade. Der er højst B i F af N stier. Hvorfor er der det? Og hvad er B? Hvor B, det er maksimal forgrening i træet. Og det svarer til antal mulige non-deterministiske valg, vi kan lave. Og hvorfor er der B af F af N? Jo, fordi hvis vi kigger på træet, så antallet af valg, vi kan lave her, det er altid højst B. I første skridt kan vi lave B-valg. I næste skridt kan vi igen lave B-valg, og så videre ned. Og der er i alt højst F af N valgsituationer, så det bliver B gange B gange B. F af N gange, og det er B opløftet i F af N. Så der er højst B opløftet i F af N stier i vores træ. Og hver sti har længde højst træets højde, det er F af N. Så det vil sige, antal konfigurationer i træ, antal knuder i vores træ, det er antallet af stier, det er B i F af N gange F af N. Og lad os prøve at se, om vi kan finde ud af, hvad det er. Jo, men B, det er jo bare 2 opløftet i totalslogaritmen til B, fordi eksponentiering og totalslogaritme er hinandens inverse. Det her, det er bare B i F af N gange F af N. Hvad er F af N? Jamen, lad os se det her. Det beholder vi bare. Forløbig 2. F af N. Og det her, det er jo bare 2 opløftet i log 2 F af N. Så bruger vi lige potensrentereglerne. Herover det her, det bliver 2 opløftet i log 2 B gange F af N gange med 2 log 2 F af N. Så bruger vi lige potensrentereglerne en gang mere, så giver det her 2 i log 2 b gange f af n plus log 2 f af n
det her led, ja, det er mindre end det her led. Og det her, det er bare en konstant jo. Så det her, det giver bare 2 i O af F af L. Så mange konfigurationer er der at besøge. Og der kan vi se, at vores simulering, som vi havde påstået i sætningen, kan gøres med tidskompleksitet. Det her. Godt. Det trælse problem, som ingen kender svaret på nu, det er, kan det virkelig ikke gøres bedre? Skal vi virkelig lave den kedelige simulering, hvor vi gennemvandrer beregningstræet, besøger alle mulige konfigurationer? Kan det ikke være, at der var en bedre simulering? Og svaret er, ingen ved, om det her kan gøres bedre. Hvis der er nogen, der ser denne pencast, som ved det, så skriv til mig. Men det ville da være dejligt, om der var en bedre måde med hensyn til simulering af en non-deterministisk. Men der er ingen, der ved, om der er en bedre simulering. Det er ærgerligt. Faktisk har vi her rørt ved for første gang et af de helt store åbne problemer i datalogi. Nemlig sammenhængen mellem non-determinisme og determinisme med hensyn til tidskompleksitet. For ingen kender svaret.